Jeg tror, at det er mange danske, de har dårlige billeder for udlandet. Jeg tror, at alle udlændinge er dårlige sådan. De gør ikke chance at forstå udlændinge. De har ikke gjort at snakke med dem. Så derfor det er meget svært at kontakte dem og få venner. Så derfor, men hvis de forstår hinanden og snakker med dem, så de kan blive gode sådan. Og når jeg går fra skole hjem og møder dem, så kan de smile og snakke med dem. Så jeg tror, jeg giver 5 point til spørgsmål. Jeg tror, danskere de er meget åbne over venligt. Jeg giver 70%. Fordi vi har mange naboer, men vi kender hinanden, og det er nogle naboer, og kommer og besøger os. Og vi snakker og giver med hinanden. Så jeg går på gaden og møder nogle gamle mennesker, så vi snakker og griner og spørger hinanden. Så det er ikke så meget racistisk. Jeg føler, at danskere ikke åbner og venlige. Fordi jeg har boet i Danmark 6 år siden. Og jeg føler ikke nogen danskere åbner eller jeg bor i Enhedsvej for eksempel, cirka 2 år, og jeg har mange danske naboer. Jeg snakker aldrig med dem, de snakker aldrig med dem. Kun hvis jeg kommer forbi fra det, de siger til min datter, hej, det er få. Sim og man, fordi jeg har haft for, da jeg kom til Danmark. Jeg kan ikke tælle, at sådan, det er mange danskere gennem mig, vi kender mig og snakker, men det kan jeg ikke tælle det. Men nu jeg kan godt tælle listen, sådan, jeg kender nogle danskere. Nogle gange, det er faktisk racisme, men det er ikke det helt danskere. Fordi jeg tror, det hele udlandet der er problemet med tæller, derfor vi kan ikke kontakt med danskere. Ja. Jeg tror du mener Helle. Det er også svært at sige. Nogle sildefiléer til... I vil gerne fisk, ikke også? Ja. Har du flere fiskestang? I har ikke nogen fiskestænger med? Jo, vi har en. En? Kun en. Jamen, vi har nogle håndliner. Håndliner? Okay, det er også. Vi får første gang. Vi får fange fisk. Er det første gang, du skal prøve fisk? Ja. Det er første gang. Jeg ved ikke, om det er fisk derude nu. Altså, vi har prøvet nogle gange. Tort eller hvad? Vi fanger torsk eller? Ja, det er nok mest fladfisk. Rustlet og isen. Ja, det kan godt Måske også. Men det ser ikke ud til, at det er så meget vind, at vi kan få alt for meget fart på. Jeg skal ikke have en havfru. Jeg skal have en havvand. Jeg kan fange havfruer. Havsmand. Ja, hun siger havshav, ikke? Nej, fushav. Vi lægger bare i... inde i, ikke nu. Så vi kommer her. Vi lægger den på den udvendige side. Det skal jeg nok prøve. Lad vi sejle tur. Det er ikke bare så snart sang nu. Spørg om Religion. Nej, de er også protestanter, men de tror mere på religion end andre mennesker. Fordi jeg har set Jesus der. Ja. Nu skal jeg prøve at se, hvad... Skål! Vi har ikke Er der et eller andet musik og radio hernede? Kunne det ikke være sjovt at tage på weekendtur med, med det her skib? Ja, hvor sjovt.
Det kunne være rigtig dejligt. Så laver vi en lille diskotek hernede. Er du savlig nu, Nisse? Så du må godt ligge her. Der er seng. Nej, så en masse seng. Ej ja! Jeg tror, der er 10 sovepladser eller sådan noget. Hvad hedder sådan en lys? Det er petroleumslampe. Petroleum. Ja, det er rigtigt. Længe hvor Det er også den med 4 seng derovre. Ja. En nøgle. Vi har en nøgle. 4, 6 og 7 og 9 til 11 seng. Ved du nu? Ja. Så hvis det bliver storm, så sover vi bare her. Ja. Ja. Så har jeg en. Hvis det er meget tåget. Er det spise hopper? Og når man går på grund, så skal man bruge den til at afgive signaler, så andre skibe kan høre det. Så man må ikke bare ringe på den. Nej. Så koster det en omgang bajer. Men det vidste I ikke. Men nu ved I det. Ja. Du må ikke bruge den. Kun... Nu skal du købe en hel kasse øl, sagde han. Jamen, det er godt nok. Er det dejligt? Wow. Der kan man da godt være. Jeg mangler en. I dag med en ferie. Dårligt hjerte. Du må ikke tage den. Det er der sådan, jeg mangler en der. Tag den her der. Jeg er så jeres lærer. Jeg skal redde Ja. Tøj af. Nu. Du må godt tage dig af, ikke? Værsgo. Dung. Hej. Så er vi på vej hjem nu. Ja. Vi skal sige farvel til Aarhus. Xích ra coi này lấy bà coi. Đâu ai ông Trần lấy. Hvad sagde du? Har du ingen mad med, hej? Jo. Nå. Det er nu ham, der plejer at give sin lærer mad. Nå. Går jeg. Hvad er det der øl? Er det øl? Samsø. Nej. Altså, nu er der temmelig uklart i dag, men Samsø ligger derovre i den retning. Ja. Derovre. Så ligger Tunø lige lidt sydligere. Det derovre, det er Mols. Mols. Det er en halvø. Det er vi svinger. Det er en halvø. Det er ikke en ø, hvor en ø er noget land, hvor det er vand hele vejen rundt om. Ja, det er der Djurs Sommerland Og en ligger. halvø, det er der, hvor Djurs Sommerland er. Det er set Djurs Sommerland. Djurs Sommerland. Nej, til højre. Så bliver det ligesom Jamen, jeg synes ikke, jeg kan gøre det mere. Altså, mener, Jo, du skal lige have lidt tid til at reagere. Det går ikke så hurtigt. Det skal det heller ikke. Man skal have tid til at tænke sig om. Det skal være så tungt, det tager lang tid. Ja, jamen, det må være den her vej, jeg skal være. Prøv at vende den her side. Det er vejen, hvor det er et flertal, der har fanget. Se, den var ikke fanget med forløbet der. Er det også din første fisk, Nisrine? Hvor mange timer står godt, hva'? Så har du fanget det. Hvis jeg nu putter den i den spand dernede, den er, vist, er det ikke samme størrelse? Parat. Han er to. Jeg står parat her. Ja, to. Sæs. Ej, i gang! Wow! Så i gang. Det var flot.
Ej, det ser flot ud. Det er fandme god reklame, Malvin. Det var ikke så dårligt, hva'? Ja, meget, meget dejligt. De er da også store, er de ikke? Yes. Au. Bed den der. Vi skal have en stor fat i dag. Ja. I aften. Der er kun en lille. Nej, det er sødt. Flot. God nok. Må I se? Sådan, prøv at vise. Ja, det er lille her. Det er Det var godt. wow. Jeg har fået et. Så kommer de sgu alle sammen. Ja, nej, den løber. Flot. Ej, den er også flot. Roligt. Og nu har han en i den der, den er stor. Tre mere! 3! Sådan! Der er hjælp. Ej, den der 2 var. Wow! Det var, nu går jeg sådan her igen. Wow! Nu går jeg sådan her igen. Hej, hvor mange har du fanget nu egentlig? 7. Er det ikke så dårligt på 10 minutter? Og den fisk, den har Vibeke Brun Aarhus fanget. Og den er så stor. Nu kan du snart få et billede mere her. En af de største torsk, vi har haft på skibet. Ja, er det rigtigt? Ja. I nogensinde? Eller bare i dag? Ja, måske ikke nogensinde, men jeg kan ikke huske, at jeg har set så stor en. Hold da op. Men jeg har nok heller ikke set dem alle sammen. Ej, det gør ondt, hva'? Og måske har den også ligget hernede. Ja. Det er min første fisk nogensinde. Det var, nu har jeg fat i den samme 2 gange lige i træk. Er det din fisk, jeg har fået? Min? Ja, det er jeg helt sikker på. En af de mange, jeg har fat i, som jeg hopper af. Ja. De vil ikke, Nej, den de vil ikke op til mig. Den landkilde. Jeg tror altså, jeg skal have en anden. Den der? Ja, det tror jeg også. Skal jeg slagte den for dig? Ja, tak. Og så putte den ned i spanden. 2 kilo. Altså er det ikke orden? Vi sejler ikke hjem, før jeg har fået fat i den store. Jo, vi bliver bare herude. Ej, med til nogle dage. Nu har vi da fanget nogle fisk, så. Ja, den er stor. Den Ja. er en stor. Ikke? Jo. Den er Det var rigtig stor. godt nok noget. Ups. Ja. Nej, hvor blev min donke? Der står der. Ja, den der, ja. Se, han slapper. Det er en fisk. Ja, for Og søren. blodet, det sprøjter ud. Wow. Skal det også? Se, nu bliver han lige sådan Prøv at se. derude. Det er hjertet. Det Ja, det er hjernen. Det der. Ja. Så er din mave. Ja, ja, ja. Og her er en mavesæk. Og det er galleblæren. Den skal man passe på, at man ikke prikker hul på. Ja. Hvor kan du væk? Ja, Hvad siger du til sådan en, hvad? Ja, den er flot. Den koster 40 kroner i butikkerne eller sådan noget. En skrubbe. Og du kan mærke, at den er ru på ryg. Og så er nogle andre, de hedder isinger, de er helt landet på ryg. Ja, jeg har en her. Prøv med. Prøv med her. Mhm. Ja. Dens, Sim, hvad skal du have til aftensmad? En tupper. En skrubbe? Ja. En fisk. Jeg har kun fanget en. Du har også fanget en. Ja. Ja. Skal jeg have mere? Ja, du har stor familie.
hej. Vi har en rigtig god dag. I morgen holder fri. Holder du fri i morgen? Fri i morgen. Ja, i morgen skal vi se videofilm. Vi skal komme skoler i morgen. Men i dag vi er meget Vi har travlt, helligdag i morgen. vi kan ikke komme i morgen. Vi har fest i skolen. Hvorfor er det sjovt, hva'? I morgen. Ja. En fish madlavningfest. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, 7 ret med fish. det kunne være dejligt. Fordi vi er 7 personer her. Så en skal lave en ret med fish. Ja. 45. 45 og 10,55. Og du? Ja, 3. 3. Ja. 58. 58. Tak for hjælp. Hvor mange fik du? Jeg fik en. 58. Jeg fik 59. 59.
Ja, vi skal lige rydde op først. Prøv nu efter. Her er 3 fænomenale gaver, og det er alle sammen fuld af bøger fra sprogskolen. Så I alle sammen kan arbejde hjemme i juleferien. Det er fuld af bøger. Så I kan glæde jer meget. Og hør efter, jeg lover jer, det er ikke bøger. Og jeg har grædt hele dagen i går, fordi gaverne er så dyre. Det er 3 rigtig gode gaver. Okay? Så vi gør det på en følgende måde. Marianne kommer rundt med lidt papir, og desværre er det ikke sådan, at vi har ikke nok af dem der til at lægge på. Så må I rive i stykker. Marianne giver noget papir. Nej, bare læg papiret ud, Marianne. Per person. 1 plade. 1 plade per person. 1 plade per person. Så tager Garni 1. Ja, det var nummer ja. 71. Han kommer fra kommunen. Han kontrollerer skolen. Nummer 75. Nummer 75. Nummer 54. Ja! Godt. Er der nogen, der mangler et nummer? Er der nogen, der mangler et nummer? Hvad har I sagt til sidst? Hvad var det sidste nummer? Hvad var det sidste nummer?
Selene til fodbold. Nå, hvad skal I lave? Du skal spise pizza. Hvad skal I lave? Det vil jeg ikke. Du skal sidde udenfor. I det dejlige vejr? Nej, ikke være dårligt vejr. Altid i Danmark. Nå, du er synd. Ja. Nu skal vi fra hans side. Vi skal danse, og hun har musik. Kime? Тут тетрадь меня. Бабу, siz ne я хочу салата var. Sesi de çıkıyor biliyor musun? Biliyorum. No. Aşağı iniyor musun? Nasıl bir misafiriyiz? Prøv at hænge det sådan flot ved siden af hinanden. Ellers må I rykke tag den her prinsesse væk, så nøjes med de 4 prinsesser, hvis der ikke er plads. Så tager vi den væk. Nå, hvordan går det? Hvad har I lavet? Hvad har I lavet? Hvad har I lavet? Vi har snakket med Giti om sommerafslutning. Okay. Hej hej. Ja. Nej, E. Og R-I. R. Gene A. Nej, det var I. I. Ej, hvor ser det fint ud. Nej, selv. Jo, den skal også med. Ej, det ser skægt ud. Ja. Hvad skal vi gå? Hvad er godt i skolen at komme i frem? Og hvad vi skal fjerne fra skolen? Og hvordan er kantinen? Og skal vi have mere i kantinen? Eller hvad er det dårligt eller god? Hvordan? Så, og vi har snakket, skal vi have flere timer i skolen? Mindre timer? Og hvor nogle timer skal vi have? Vi har snakket meget. Ja. Hvad synes du er det vigtigste, I har snakket om? Det er kantinen og timerne. Okay. Og vi har sådan og fest i skolen. Ja, hvad mener du om fest? Vi har snakket om fest, fordi fortid skal vi lave fest i skolen, og for den skal være festen. Skal det være om aftenen eller om dagen? Eller? Hvad synes du? Der er mange piger, der synes, at det skal være tidligere om morgenen, fordi de kan ikke komme om aftenen. Okay. Og drengene, de synes, at det skal være om aftenen, fordi de kan heller om aftenen. Og sidst vi blev enige om middagen fra klokken 13 til 15 om vinteren. Når det er sommer, vi skal lave fra klokken 5 til 9 om aftenen. Okay. Ja. Vi har snakket om skolefest. Det var lang diskussion, og selvfølgelig blev vi enige. Hvad de laver? Sig mig, er fodboldkamp startet? Hej, Viveke! Hej. Hvad laver du?
Gleiche. Nå, det er om jeres tur der, ja. Jeg tror ikke, I skal spille bold herinde, hvis I rammer vinduet. Skal vi skrive lægger? Lægger tykkesmand. Nå, lækker. L-A-K-K-E-R. L-R? A som æble. Som æble, ja. Nej, jeg lægger ærmensjært. Og den skriver L-R. Nej, L-A-K-K-E-R, sagde jeg. Nå, sig. Kom on, jeg tror. Hvad lever du af? Nej, vi kunne ikke gøre sådan. Vi vil gerne gå i grundbold. I hvad for noget? Grundbold. Ja, I må prøve at spørge, men jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Men jeg skal godt forstå. Gider I ikke tur? Ja. Jeg må selv skrive, ikke skrive. Vi skal snakke med Lene. Snak med Lene om det. Ej, eller hvis du ikke synes, det kan vi igen. Vi er på besøg for at se, hvad I laver. Hej, Vibeke. Hej. Hvad laver I? Ingenting. Nå. Hej. Ikke mindst, jeg gjorde det. Er I færdige? Hej. Okay. Kızım, kameraya çıkıyor, çıksın. Okay, har I mere til Ellen? Samme. Ellen? Om han går. I har det samme som det her. Så det er ikke kan starte på... Nej. Vi er så på tur i dag. Oh, ho. Se, de har lavet om deres tur til Indelave. De har været på en tur. Forlåt ikke. Nej, det er ikke det. Det er digte. Det er digte. Skal jeg tage et andet til, datter? Nej, okay. Det ligger inde i computeren, så I kan tage det. Computeren. Men altså, det er sådan der, fordi det... herhen. Der. Ja, vent lidt til Gitte kommer. Ahmed kommer. I har jo nogen ned fra... Sabah, hvad det betyder? 7-4. 7-5. Jeg spiller efter. Vi har det før nu, ikke? Han er 13-25, så går vi her. Jeg tror, vi skal Hvad har jeg lavet her? Jeg har skrevet om mange ting, hvad er vestlig og hvad er ikke vestlig. Det er for eksempel, hvad er godt, hvad er dårligt. Ja. Det vil sige her, det er dårlige ting, når nationalt går sammen,
Eller det er langt, fordi det er mange lektioner i skole, hver dårlig i skole her. Ja. At det ikke er nogen perspektiv, at sport det betyder det. Og så det problem her i den her klasse, at det specielle, det forskellige niveauer her i klasse, det kommer meget problem, at eleverne er træt af, hvis det er specielt. Ja, men hvad skal jeg forklare mere? Ja, hvordan har det været? Har det været spændende at diskutere, eller? Ja, jeg er lidt spændende og lidt sur på hinanden, fordi han siger nogle ting, at ikke vidste det gamle skole, de siger, jeg snakker om min gamle skole Vesterborg, de går fra her, jeg kan godt lære noget i Vesterborg, men nu her, jeg kan ikke lære noget. Okay. Hvorfor det måske? Fordi jeg har set, at, hvordan siger det er meget stress her. Den har godt det, men herfra, hvis det siger, de skal kort skole, og så stramme skole her. Ja. For eksempel, hus kommer til tiden, og så kommunen klipper dine penge, og mange ting dårligt, ikke? Ja. Den her elev bagefter tror jeg, at det bliver stress, efter skal lave sådan, det er den her nye regler her. Bagefter det bliver stress, elev han kan ikke lære noget i skole. Okay, I bliver stresset af for mange regler? Ja, det er mange regler, det betyder meget stress i eleven. Okay. Ja. Nej. Kom ud og gør det. Hvad skal jeg sige? Vi snakkede om Lejder sagde også, så find den. Jeg snakker om Claus' klasse, de er god klasse, og jeg har gode lærer i klassen. Så jeg siger tak. Den ene tegn til den støv. Ej. Hej. Ja. Jamen altså, vi er ikke færdige. Hvorfor post? Jeg siger ikke noget. Nej, det tænkte jeg nok. Okay. Er det rigtigt? Ej, hvor er du heldig. Hvad siger du, Denise? Ja, hvad siger du? Hvad siger du? Jeg siger ingenting. Okay. Hvad hedder det? Lige mange på hvert hold. Jeg sagde... Siger du noget? Jeg synes ikke. Viveka, i går jeg sagt, at tyske kvinder bliver meget hurtigt, bliver gammel, ikke? Jo. Fordi vi laver... I har kun fine sko, I har ikke sportssko? Ja. Okay. Fordi vi laver ikke sport. Men det kan I da lave om. Vel? I kan da starte tyrkisk sportsklub for kvinder. Nej. Inshallah. Vi skal blive medlemmer. I vil gerne blive store og tykke. Og gamle. Nej, vi vil gerne ikke. Nej, I finder på noget. Så må I lave bodybuilding eller... Ja. Da jeg var ung. Jeg levede sport. Jeg spillede basketball. Men nu det holder. Viveka? Jamen, jeg kan ikke være natur. Sig noget. Ej, hun er generet. Er du generet? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad laver du? Jeg skal tælle point. Alle klar. Ahmet sen karışma.
Spiller I ikke med skift, når man griber? Jo, fordi de griber. Hvis man siger, mit liv dumme svin spiller mig, så rører man ud med det samme. Er vi enige om det, drenge? Vi starter positivt. Og det samme er, når vi spiller over på gymnasiet, okay? Og det andet er, at hvis vi går over og spiller som 11 Maradona over på gymnasiet, så taber vi 16-0. Det gør vi. Det gør vi. Så prøv at tænke, venner. Tænk ikke som Maradona. Tænk som... Som Valdo. Som du er. De skal stå på mig. Nu får I et nummer. Husk jeres nummer. Jeg synes, Alex skal lære. En gang til. Ja, de er da ikke så gamle. De er 17 år, når man går i 1. G. Jamen 17 år, 23, 25 år, men hvordan kan det klare sig? Nej, men det var dem, vi kunne finde som hold, ikke også? Jeg synes, det er billigt. Hvem tror du klarer sig bedst? Hvem klarer sig bedst, tror du? Nå, okay. Ja, det er vigtigt. Hvordan har kampen været? Jeg synes, der er god tempo i kampen. De løber meget. Ja. Så jeg synes, det er godt. De spiller godt. Begge hold. Det har også været en målrig kamp. Vi har allerede fået 3 mål. Ja. Basuka er venstre bak. Fatih er foran Mehmet. Højre bak. Hvem er højre bak nu? Det er Loray. Højre side i midtbanen. Det er Mohammed til at starte med. Højre ligger i midtbane. Midtbane nu. Og helt fremme i øjeblikket, der ligger Mohammed Bille, og så ligger Durmos. Bagefter, de ligger helt fremme. Og så næste gang, så bytter jeg hurtigt efter 2 minutter. Og dem jeg tager ud, så ligger jeg mærke til, og så går I derind på deres pladser. Er vi enige, drenge? Og så spiller, og efter når vi bliver træt, så spiller vi bold. Og det næste er, når vi også bliver træt, og vi takler de andre længst ned, så går vi hen og siger undskyld. Er vi enige, drenge? Vi er også træt. Kom i gang. Nå, du scorede i dag. Ja, det gør jeg. Kan du fortælle lidt om situationen? Det sker bare 1 sekund, hvis man vil... Hvordan kan man sige det? Man skal kende et øjeblik, og så løber man, og så scorer man mål. Og hvis man ikke går i den bestemte øjeblik, så kan man ikke lave mål. Hvem vandt? Os? Nå. Er du tilfreds? Hvad skylder det? Træneren. Er du tilfreds, træner? Ja, jeg er tilfreds, træner. Hey, men det jeg siger til dig, det er, når du står her, så er det bedre, at du spiller den til ham, så får du den tilbage, så løber du derned. Kan du forstå det? I stedet for at få sådan tilbage, så skubber du den derind, og så spiller du ned i hjørnet, så får du den tilbage igen. Ja.
Det er fordi, vi har spist en god morgen, mand. Nej. Ja. Hvad med dig, Liban? De er gode. De er For gode? sjov, mand. Hvad med dig, Viveka? Bare så fedt, mand. Fedt, mand. Hvad med dig, Uria? Please, man. You're a bad boy. Yeah. Hvad med dig? Hvad hedder du? Jeg glemmer altid din navn. Ja, jeg hedder Wasuga. Wasuga? Ja. Basuga? Wasuga. Wasuga? Ja. Ligesom Uria? Ja. Ja. Velkommen في تاس بتاع وطلع صور ايش صورة اي لحظة بس مش بتطلع Givisimo. Der er rigtig mange i skoven. Okay. Er det din privatkammerater? Skolens. Skolens. Så kan vi godt låne. Mange minutes. Hvem er dig, Gardash? Fint. Jeg er spurgt, hvem er dig? Stil så i Juju. På ham. Nej. Generet. Nej. Ja, dyr. Ja. Rådyr. Hvad er det? Rådyr. Det er noget Bambi. I Afrika har I antiloper. Det er ligesom det danske antiloper. Vi skal tage den vej, eller vi skal tage den vej? Haha. Den er rigtig flot. Ha. Ja, det er bedre, vi går her. Så er spørgsmålet, om vi skal op langs hegnet her, eller vi skal op langs den næste. Nej, desværre, det er de sorte, det er levende hegn. De er væk. Kan vi gå? Det er et meget fint kort, det her. Meget detaljeret kort. Det der, det er vejene. De der dobbelt, det er vejene. Og de der små, det er højdekurve. Nå, ja. Det er fordi, det går op ad bakke der. Hver gang der kommer en højdekurve, stiger det 1 meter. Så du kan tælle. Ja, Så skal vi filme os, når vi vender op. Hej. Tak. Ach, nu, hvis man ikke kunne ikke gøre det, ja. Snakker til Karøj. Er du færdig? Værsgo. Thank you. Men den er lidt længere, hvis I går den vej. Wallah, jeg vil ikke med i morgen. Ja, der kommer en. Hvad er forskellen? Vi skal lave mød i morgen til livet. Wow. Ej, hvor du hjælper. Det har ikke flere pladser her. Har vi ikke flere pladser? Ja. Det er mange elever og lærer her. Der er mange elever. Jeg går gerne, hvis du ikke... Nej. Jo, jeg går meget Nej, gerne, hvis du ikke synes, der er plads. Jeg bliver sur. Først nu, jeg spurgte dig. Der skal lige noget over. Der skal noget henover, ja. Jeg ved ikke, hvad vi har. Måske en plastikpose over. Plastikpose. Somalia. Skål. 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 Skål, Somalia. Don't give up, man. Give it up, boy. Jeg kan være Somalia, hvis jeg har 2 børn. Du har 2 børn? Ja. Somalia, hvis jeg har 10 børn. Nej. Jeg kommer til Somalia, hvis jeg flyver. Hvis jeg flyver? Flyver? Ja. Jeg kommer med til Somalia, hvis jeg har 2 kroner. 2 kroner. 2 kroner? Øv. Jeg kommer til Somalia, hvis jeg har 2 kroner. Nej. Det er ligesom min. Ja.
Det var ikke min, men du kom med. Det er uretfærdigt. Du har sagt det til hende, nej, og du har sagt ja. Ja. Men det kan godt... Nej. Ja, bare gå sådan her. Nå, nej, det skulle være en ny kode, en ny nøgle, forstår du godt? Det nye system. Nej. Sidste gang var det sådan her, ikke? Og jeg havde den med ja, nej, så nu skal vi Jeg have har en ny nøgle. Jeg har fundet af hans nøgle, så er min tur. Jeg har min system. Jeg kommer til Brasil, hvis jeg... Ja. Ja. Kommer jeg med, hvis jeg har krølle hår? Ja. Ja. Ikke? Jeg er så nærmere. Nej, ikke engang. Hvorfor du holder din tun pigerne? Hvorfor holder du den? Det er fordi, de trænger til bodyguard. De trænger til bodyguard. Ja. What's up, buddy? Yes, sir. I'm ready for you. Ja, hvad vil du have? Hvad skal du spørge mig? Skal vi lige være DJ lige nu? DJ? Ja, selvfølgelig. Ja. For i dag, vi skal blive DJ. Og jeg synes, jeg skal... I hope that I will make good music for black people or the white people here. And thank you very much. Tak. Så, hvad skal du gøre? I think every motherfucker bullshit, all of you bitch ass niggas, you know? You know? You're nothing to me, motherfucker. You know? Don't fuck with me and get the fuck out of here. You have to get the Hace frío y estoy lejos de casa. Hace tiempo que estoy sentado sobre esta piedra. Yo me pregunto, ¿para qué sirven las piedras? Llevo un coche en el pantalón. Vos estás tan fría, como díganme alrededor. Vos estás tan fría, no sé qué hacer. La otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas, 1000 horas, cuando llegaste me miraste y me dijiste no, estás mojado, bajo la lluvia 2 horas, 1000 horas, cuando llegaste me miraste y me dijiste no, estás mojado, ya no te quiero, no, la otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas, 1000 horas, como un perro, cuando llegaste me miraste y me Ja, nog wel.
til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem, der kommer med som gæst, får ære til. Hun, hvor er hun glad, hurra, hurra, hurra. Ikke 31, 31. 31. Hvorfor er det så vigtigt? Ja, det er meget vigtigt ting. Justin, vi skal lave et program om 31. Om 31? Ja. 31 er ikke 31. Kan du snakke lidt om? Den hele er levet. Hvad heller er det på dansk, 31? Jeg må ikke godt, må jeg sige det? Ja, det må du gerne. Vi der pikker, er det ikke? På den dårlige måde er det rigtigt. Skrev op til ham. Okay. My Chile tour. Nej, snart der noget musik, og der man skal gøre det. Man kan snakke om. Det må have været en konkurrence. Jeg kan høre min gulerod. Man er 1080 til reformationen. Hvad er det for jer? Ja, det er meget sjovt. Det var godt sagt. Er det rigtigt? Ja, fordi så kan man huske, hvor hårdt det var. Men... ja. Jeg husker så. Okay, ja. Men det regner nu, og vi sidder her. Det er godt. Hvordan går det den der? Hvordan bliver jeg spørgsmål? Og det er altså en kæmpe stor arkeologisk udgravning, som står åben, og den dækker faktisk 10.500 kvadratmeter. Og det er et meget, meget stort område. Og det er så stort, så det er Danmarks størst udgravede klosteranlæg. Det er altså temmelig stort. Og man har faktisk fundet det meste af klosteret, som det I kan se på vores model her, samtidig med, at man har fundet ikke mindre end 921 begravelser. Folk, som er blevet begravet. Hvorfor gør du det? Goddag. Goddag. Hvad siger du? Mahdi laver fasiha. Vi skal spise kød. Ja, for søren. Det er lækkert. Det ligner en stor restaurant. Ja. Nej. Hvorfor? Jeg holder dårligt. Jeg er her, men jeg tænker. Jeg har det. Ahmed, hvad så Ahmed? Ud, det er ikke jeg. Nå, du er ud med kiosk. Stop, Hvor er det eneste, du skal bruge? Nej, hvad er der her set? Hallo? Nej! Ikke altså, helt andet. Jeg var klar. Det skal vi vise. Kai, vi kan hvidløg. Vi har masser af hvidløg inde i køleskabet. Hvordan går det, Vivica? Det går godt. Ja. Så er jeg færdig. Det er inde i køleskabet. When you got my eyes, girl, you were so
kartofler og gulerod. I skal spise, ja. Lad os se på det. Det ser godt ud. Ja, det ser godt ud. Har du lavet 100? Har lavet 100. Lille spørgsmål. Carsten tænker på, at nu skal han starte ud på en mørk rejse her i efterårstid. Ja, for satan, det bliver mørkt. Det bliver bælragende mørkt. Han bliver helt slået om kul af sådan dårligt vejr. Nej, tuskæg. Min tur nu. Hvad siger du? Min tur. Tuskæg. Carsten er tuskæg også. Turist? Tuskæg. Tuskæg. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Carsten, I går jo godt. Det er billigt at være væk lige sammen, godt? Jo. Turistskæg, ham der. I går lige sammen. Turistskæg. Turistguide, nå ja. Fortæl om det. Hvordan var han? Ikke turistskæg. Meget dårligt turistskæg. Hvorfor? Fordi der har mange billigt at være væk. I skoven. Er det rigtigt, Carsten? 35 eller under 35. Jeg hører ikke, hvad han siger. Men jeg vil meget gerne vide. Det er ikke fordi, jeg ikke kan finde vej. Det er fordi, jeg ikke ved, hvor vi skal hen. Nå. Og jeg lægger en dejlig suppe fra Sydamerika. Det er spansk, sydamerikansk suppe. Er I færdige med jeres mad? Snart. Ja? Ja? Du siger, at du bliver helt mæt af at lave mad? Jeg er helt med. Iranisk dansk, somalisk. Du spiller fodbold, eller hvad? Du spiller ikke? Det vil vi huske dig for, Ravne. Hvad siger du? Det vil vi huske dig for. Ja, det vil I da. Det er da også godt. Nej.
Han har ikke mere tid end det, han har. Så. Er du nervøs? Om jeg er nervøs? Ja, jeg er meget, meget spændt på, hvordan kampen bliver. Det er jeg, ja. Tak for det. Ja. Godt. Ja. Du er chef, ikke? Ja. Hvad er det for Det er en god dag. Det synes jeg. det? Jamen det er fordi, at folk laver nogle forskellige ting. Man kan se, at der sker noget på skolen. Folk har kommet masser af ting op og hænge på væggene, og der er nogen, der er ude og spille forskellige spil og have det sjovt. Og nu har vi fået ryddet op ude i gårdhaven, og det er en god ting, når folk sådan er sammen om noget forskelligt. Tror du, vi vinder kampen? Det håber jeg. Det håber jeg. Jeg håber virkelig, de har trænet seriøst. Tak for det. Selv tak. Stop. Okay, skyld! عليك هذا يسوي حلوه اعطي الجمهور تبعي For en tackling, så rejser man sig op. Så giver ham den anden hånd. For jeg vil sige, at nogle af dem er noget mindre end jer. Nummer 4, pas på ham! Han er sur. Tilbage, Ola, tilbage! Bravo, Mohammed. Ja, skift! Henrik, skift den her gruppe der, skift den! Tag lige navnet på dem, tag navnet på dem. Jo. Skifter vi alle sammen næste gang. Sammen, nummer 4! 4! Kan du ikke snakke? Skåling. But into this club! Come on!
Jeg vil tage billeder, der er sammen med dig. Hvad siger du? Hvor jeg tager billeder, der er sammen med Næsten 1300 år siden. Og de planker, dem har man sat her på siden. Det var hernede, hvor vi gik på kanten. Og over på den anden side, der har man sat sådan nogle 3 meter lange egeplanker. Og de står sådan over hinanden. Den side og over den anden side. 11 meter bred har man regnet ud i kanalen. Og det er nok til et vikingeskib. Ja, for vikingeskibe stikker ikke ret dybt. En halv meter til 1 meter. Forestil jer så her. Hele vejen igennem. Vand herude. Ja, du står lige i kanten af vandet. Ja, ja. I dag der er det meget højvandet, så det er helt heroppe. Ja, ja. Masser af mennesker, flere end vi er i dag. Mænd, der går og trækker skibene igennem. En masse snak. Råb. Huse, der ligger herinde. Lugt røg. Der er jo og så har havet kommer ind, bølger og strøm kommer ind og har flyttet rundt på sand og sten og har trukket. Han har lige